Velkommen til dagens træning. Rebild Bakker. Klassisk mountainbike terræn. Læg mærke til terrænet. Fantastisk. Bakket og hårdt. Og nu går det opad. Ruten har været blå indtil videre. Nu bliver den sort. Og jeg klikker ned i det mindste gear for at komme op. Men det er ikke nok. Teknikken skal også være der. Derfor sidder jeg ned så lang tid som muligt. Og nu kommer en svær passage. Jeg klarer den. Det gælder om at holde cyklen i gang. Ikke tvivle. Bliv ved. Første udfordring klaret. Nu går det lidt ned. Men stigningen fortsætter. Den er sort. Jeg må ned og sidde igen. Jeg holder mig lidt uden for sporet. I det håber, det kan give mig lidt mere bid. Og det gør det. Igen, cyklen skal holdes i gang. Ikke stoppe. Bliv ved. Jeg var lige ved at komme problemer, men jeg holdt den. Nu venter en ny udfordring. 3 glupske får står lige foran mig. Men de kan godt se, at jeg er farlig. De stikker af. Jeg er oppe.
sort stigning er klart. Men det er ikke slut. Jeg var lige ved at klikke op på hurtigt. Skal man passe på med. Hellere holde sig i lavt gear, til man er oppe. Ja, lige op.